Her er de top 5 bedste bænkpres-variationer, som du burde implementere, hvis du gerne vil eksplodere din bænk. I 5. pladsen har vi Larsen Pressen, hvilket er en variation, hvor vi skal leg drive ud af ligningen. Den her variation kommer til at hjælpe dig at øge stabiliteten i din overkrop, samtidig med at tvinge din ryg til at være opspændt under hele bevægelsesbanen. Og i 4. pladsen har vi Tempo-bænk, hvor du skal kontrollere den excentriske del af bevægelsen i lidt længere tid end normalt, som regel 3 sekunder. Formålet ved den her variation er, at du forlænger time and attention, hvilket medfører mere stimuli. Samtidig med det, så lærer du også at kontrollere tungere læs. Og i vores 3. plads har vi altså en forholdsvis ukendt variation, som hedder Spotto-bænken, hvilket er en variation, hvor man pauser stangen et par centimeter over dit bryst for at hjælpe med potentielle mid-range sticking points. Så hvis det er, at du oplever, at stangen stagnerer et par centimeter over dit bryst i den koncentriske del, så burde du stærkt overveje at inddrage den her variation. Og i nummer 2 pladsen har vi altså close grip bænkpres, hvor du skal holde stangen med cirka skulderbredde eller lidt tættere, for at træne dit lockout ved at lægge fokus over på din triceps. Og førstepladsen går til, drumroll please, pausebænken. Og grunden til, at den her ligger i nummer 1, er fordi det ikke rigtig er en variation i virkeligheden. Fordi det er den slags bænk, man skal lave under konkurrencer. Og grunden til, at man skal lave pausebænk til stævner, er for at sørge for, at konkurrenterne ikke bruger momentum ved at bounce stangen under bevægelsen. Fordi det ligger jo trods alt i navnet styrkeløft, altså det er en test af styrke, så derfor er et powerlifting-forbund til WWF har lagt en masse regler på plads, som skal være med til at eliminere faktorer, som ikke er baseret i styrke, der kan gøre det nemmere for deltagere at snyde deres vej til podiet, uden rent faktisk at være lige så stærke, som de lader til. Men hvis du er en, der bare styrkeløfter for sjovt, så er det vel fint nok at have lidt bounce. Og så lige en hurtig hederlig omtale til sidst. Dips. Det er en rigtig effektiv øvelse, du kan enten vælge at bruge vægte eller ej. Det kommer selvfølgelig an på dit niveau. Men i bund og grund er dips en rigtig god compound øvelse til at ramme de primære bevæger under bænkpressen, som er din triceps og nedre bryst. Du er også meget mere end velkommen til at skrive til mig privat, hvis du godt kunne tænke dig at komme i gang med powerlifting, men ikke helt aner hvordan. Så skal jeg nok give dig en hjælpende hånd. Ses.